Det er blevet tid til at fælde juletræer, og vi er taget ud netop et sted, hvor man kan få lov til at selv at fælde sine juletræer, og vi skal se på, hvordan finder du det sundeste træ og det smukkeste træ. Så hvis du kommer med her, så går vi på jagt efter det fine juletræ. Det med juletræer, der skal man jo først og fremmest gå efter noget, der er sundt. Og nogle juletræer, de kan altså godt se sådan her ud. Altså få nogle relativt gule nåle, som både kan være symptom på, at de lider noget næringsmangel og nogle vækstproblemer, og det kan også være nogle svampesygdomme. Personligt synes jeg ikke, det er særligt så pænt at få sådan et juletræ ind i stuen, så gå udenom dem. Det kan også være, at juletræerne simpelthen vokser for godt. Og når et juletræ vokser for godt, så ender det med at få noget meget stor grenafstand. Det vil sige årsskuddene. Det her, det er et årsskud, som gør, at der bliver den her store afstand imellem grensættene, og derved bliver det et meget luftigt træ. Så medmindre man synes, at det her, det er et smukt juletræ, så skal man altså gå udenom det, fordi ønsket er at få det her træ, som har volume og har tætte grensætninger. Så gå udenom dem her. Men herovre, der begynder vi faktisk at få et træ, som begynder at have den fine juletræssymmetri. Fine tætte grensæt, meget sundt løv, blanke nåle, og helt efter bogen skal den jo have de her blålige, sølvgrå undersider, når det er normandsgran. Problemet kan være lidt med det her træ. Det er simpelthen, at det har en tendens til at lave rigtig meget top. Man kan næsten se her, at hvert grensæt ender med at pege opad og blive anlæg til nye toppe. Man kunne godt ligesom, hvad skal man næsten sige, retuschere sig ud af det ved at bortklippe nogle af de her toppe og dermed opnå at få et relativt fint træ ud af det. Men nabotræet herovre til gengæld, det har knap så meget af den slags. Det har også fine nåle, lidt lysere, men ikke noget, der er problematisk på nogen måde. Og det har ikke masser af toppe. Og blot fordi det måske, hvis man ser derude, at det ikke er så pænt hernede, kig på størrelsen. Altså skal træet være omkring 2 meter, jamen så have og fæld måske et træ, der omkring 2,20 meter, så har du lidt at skære af derhjemme og ret til. Så betyder det altså ikke noget, at der sidder de her grimme grene forneden. De kan bare tages af. Vi skal kun bruge det øverste stykke. Så jeg har tænkt mig at fælde det her træ. Nu har vi ikke lige nogen børn med. Jeg synes jo, at man kan godt lige save lidt for, og så lade sine unger komme til og få lov til at være med til at save, så de også føler, de med til at fælde årets juletræ. Så fik vi fældet det, og kan nu rejse det op og se på det, og sige, jamen det blev sådan set et vældig harmonisk træ, vi fik ud af det.